Fik du skudt nogle ænder? Ja, flere i rap. Blandt andet. Nå, hvad skød du ellers? Jo, men jeg har brugt den her... Den her... Og det er sådan en bille-lokker. Ja, det er ikke, fordi man skyder billerne. Det er bare, fordi at så leder man, som om man er en bille. Så jeg gravede mig ned i mudderet, så kun min næse stak op. Så derfor så havde jeg faktisk løjet den her næse. Så løb jeg sådan her nede i mudderet, sådan her. Og så jeg ligesom en bille, og så kom der sådan nogle skovsvin. Skovsvin, der spiser biller. Så så de min lille næse, og så troede de, det var en bille. Og så åbnede de munden, og så lige til at spise min næse, ikke også? Men så stak jeg bare sådan et grillspyd op igennem ud, og det lige ind i munden på den, og så grillede vi den nede i skoven. Et skovsvin er altså et menneske, der sviner i skoven. Ja, de smagte heller ikke særlig godt. Jamen, skal du på arbejde igen i morgen? Nej, i morgen, fordi... Nej. Altså, fordi så kan bruge en anden lokker. Den her lokker her. Og det er jo en... Det var en børnelokker. Ja, så kom der bare en hel masse børn. Helt vildt mange børn, så løb det bare rundt med børn i skoven, og så blev alle dyrene bange og skræmt og løb væk, og så blev alle jægerne, så blev vi arbejdsløse. Så ja, så nu skal vi ikke. Godnat, far. Ja, vi finder et nyt arbejde til dig i morgen, far.